Der bliver kun én vinder i Masterchef 2012. De startede 76. Kun 7 ned gennem nåleøjet. De kæmper nu om titlen som Danmarks næste Masterchef. Goddag og velkommen til Masterchef 2012. I dag skal deltagerne lave en ret, som de mener repræsenterer sig selv. Deltagerne får nu 30 sekunder til at hente deres råvarer. Klar. Målningsspil. Hvad er det så for noget, I laver? Mig og Philip, vi er i gang med at skære gulerødder lige nu. Ej, Philip, du skal ikke spille på gulvet. Philip, du kommer selv til at fejre det deroppe, ikke? Jeg har besøgt Philip med til Masterchef i dag, fordi han er blevet syg. Det skal nok få en rigtig god dag ud af, ikke, Philip? Nej. Den laver vi. Ja, nej. Du skraber den her, så skal jeg Philip. Du skraber den her. Godt. Ja, altså vi laver jo en personlig ret i dag. Noget mig og Philip, vi begge to på dag. Nå, Bjarne, hvad er det så, du laver? Mad? Jeg har noget rigtig dejligt godt her. Jeg har sådan nogle dejlige... Dem ved jeg ikke, hvad hedder, men dem havde de også i New Zealand. Det kan jeg sige dig. Da jeg var dernede for nogle år siden da. Ja, det var rigtig dejligt. Jeg har faktisk en lille pause på New Zealand, hvis du gerne vil se noget herefter. Så har jeg også helt set. Også lidt om de her dejlige linefrugter her. Det er sådan nogle, der er allerbedst, når solen har stået lige senigt på, lige 90 grader, så er de allerbedste, så er de dejlige saftige. God til noget godt salat her. Ja, det kan du godt lide. Jeg synes ikke, det går så godt. Jeg forstår halvdelen af, hvad Tove siger, fordi hun hele tiden slår i tysk. Og så kan jeg ikke få mit PowerPoint til at fungere, fordi luftfugtigheden er simpelthen så høj. Det duer ikke. Faktisk, det går faktisk ikke så godt. Faktisk mindre enormt. Tove, hvad er det så, du laver? Gute Eier. Vi opløser simpelthen noget NaCN for satan, så vi kan få det i sovsen, som Rolander er i fuld gang med. Men ellers så står den bare på bøffers sovs, Rolander. Og det er det, vi har altid. Hold kæft, mand. Tilde, ikke? Hun skal bare tage den der BH-værdi. Eller BH selvfølgelig. I alt, hvad vi laver. Simpelthen. Lad os lige tage pH. Det er en skrabsyre. Det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Det er bare ikke. Men i det her Masterchef, der er jeg sammen med Rolander. Og det er ikke sjovt. Det er det bare ikke. For jeg slår hele tiden. Fy for satan, Rolander, altså. Men jeg går i fitness. Jeg er stærk. Nå, Inger og Finn, hvad er det så, I laver? Jamen, vi laver en rigtig lækker dessert, som jeg synes repræsenterer os rigtig godt. Det er en super lækker, flot dessert. Også jeg var jo model i mine yngre dage, så den passer bare super godt til mig og Finn. God med kaffe. Ja, nu skal du også lige passe på, at det bliver for meget. Ja, du ser godt ud i dag. Jeg kan godt lide det samme. Ja, jeg er jo lige blevet klippet, og det er noget damerne er helt uvind med. Specielt Inger.
Uha, fælles nye strandlook. Det er lige mig. Sexy kitten. Og maden, det er selvfølgelig mig, der står for det. Men jeg synes, det smager lidt af kaffe. Don't worry, be happy. Hvad er det, jeg skal sige? Du skal sige nyt nordisk brød, bagt med gamle kornsorter fra Norden. New Nordic bread from the past. Okay, jeg tager den. Nyt nordisk er velsmagende brød, bagt af gamle nordiske kornsorter og proppet med lækre kerner. IKEA præsenterer Du skal i skole i dag testen. Og jeg har det ikke særlig godt. Jeg har altså ikke lyst til at tage i skole i dag. Nej, ved du hvad? Du går i 9. klasse. Du skal i skole i dag. IKEA kvalitetstestet af hverdagen.